siger det. Chill til. Og så ser det i vejr her, det har bare været helt fantastisk. Ja, det så vi. Du kunne se i militær, op på balkonen. I militæruniform eller hvad? Bare hvem der producerede, var det ikke? Jo, jo. Du får en Christiansborg. Det er vi eller Games. Skal vi så have Mirror? Ja. En Mirror eller Smoke? Ja, jeg tænker Mirror. Det er bare, de bliver ret gode til at counter med. Altså Mirror? Ja, de begynder at smide granater og hvad hedder det... Bare åbne gulvet op og nedenunder, så du nærmest ikke kan stå der. Og det er helt vildt broken, selvom du står op på, hvad hedder det... På sofaen, så kan de stadigvæk skade dig. Med granater. Du skal time de granater fantastisk godt, for ellers banger sig roligt bare ned igen. Ja, det er rigtigt. Lukker du tæt bag bar? Nej, jeg lukker det som du plejer. Og... Jeg har indset, at dit forslag er bedre. Bomb location compromised. Jammer activated. Bomb location compromised. Plan accordingly. Ja. Der er en shockdrone eller noget sådan der. Vi skal holde øje med. Hvad er min en twitchdrone? Shockdrone. Ronny, hvad sker der for en væk her? Ja, men det er bare lige... Ford located a bomb. Get ready to engage. The shock drone. I was afraid. I was petrified. Let me have a look at you, capullo. Reloading. Jammer deployed. Your location has been compromised. Jeg sætter mig ud på red, Ronny. Det var, hvad hedder han? Jeg sidder på 90. Kom en twitch drone ind. Ronny, bag dig. Hvor, Den var omkring her bordet. Øj, jeg fik den. Så godt. Jeg lige skudt vinduet op her omkring Mathias. Så pas på. Ja. Pas på, du skal op nu. Så Brett, kom op op og rød lige nu. I 9. Det var ham. Ja, der er top red. Jeg kan se, hvis jeg kommer op top red. Kan du? Så rolig lige nu. Jeg vil godt prøve. Jeg kan se, når du kan svinge. Droner lige nu. Ja. Jeg får twitch zone nummer 2. Super. Bare sig til Mathias. Jeg kan høre, de hopper ind. Twitch er ude foran study. Mathias redpinger, så sig når jeg kan svinge først, hvis der er. Yes, det skal jeg nok. Nu! Så der kommer en op af red nu, så er en langt også. Okay, jeg går ned. Jeg keder mig herovre. Hvad er det for en timing? Hun er nedenunder. Op for last op standing. Okay. Kelly var nedenunder. Okay, så må hun komme op på... Op af main stairs. Sydsiden. Ja. Jeg kan holde main, hvis du holder red Philip. Vi kører en skamer, så har vi begge kamera, så de kommer ind. Mm. Ja, jeg har red. Det lyder som syd. Syd. Ja, hun var lige herude. Top main. Godt, Connor. Godt, Connor. Four eliminated. Mission successful. Booyah! Get fucked. Ej, hun var på vejen i study, hvis jeg ikke havde lavet det hul der, så hun gået ind. Mit gæld. Nå. Skal vi ikke tage kitchen i stedet for? De tror altid, vi tager ovenpå. Tag kitchen, så lad dem vælge Carly. De kan ikke bruge det til noget. True. Så kører du med Lucifer? Jeg kører smoke. Så. Bare spørg Philip, han kender følelsen. Conny, kan du ikke køre? Nej, vent, bold kan lave rotation, det kan... Ronny ikke, fordi han kører ikke. Jeg skal nok lave de rotationer, Philip. Jamen, der er bare mange, så vi andre skal virkelig være på væggene. I skal lukke jeres skide væg, ja. Ja, også dig, Conny.
Jo, lad være med det der med, jeg skal sætte kamera. Gør det bedre. Det har jeg sagt. Nej, men det gør du nogle gange. Nej. Secure the bombs. Nu går jeg en væk her. Ja, du skal sætte mere end en. Okay, hvor smart han kan også det der trick der. Skal den her lukkes? Ja. Ej, bare lige meget. Bare smut. Conny, smut. Smut. Ja, den skal lukkes. Okay. Og Conny, kan du smide et eller andet herude? Måske kamera? Okay, godt. En eller anden nakke i den megafon. Ja, det er. Tusen er kørt, ja. Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action. Hostile? Det var fucking andet der. Jeg skulle ud herfra. Sådan. Det er offensivt det der, Philip. Jamen jeg kan jo komme ud, du har lavet tur og skudt for højt, din Kyle. Jamen det er ikke mig, der lavede det, det var Carsten, der lavede det. Jo, du lavede det sidste hold, det der. Du skyder til twitch-stolen. De er ovenpå. De er ovenpå. På main stairs. Ace. Ovenpå. Ja, de der smadrer alle ovenpå. Ja, Ash ovenpå. Tak, kamera. Ja. Skal vi rotere op, Philip? To mand op. Det jeg kan ikke rigtig gå herfra. Eller jo, det kan jeg godt. Hva? Ja, jeg kommer op på red. Jeg blev skudt fra main stairs lige før, eller da jeg døde, Philip. Okay. Jeg lukker lige af her, så op og... Nej, han er kastet. Ja, hun venter på mig. Bare blive på side. Jeg har altså fire her. Tag kamera. Og så er en, der går på gangen herude. Jeg har fra trapperne og fryseren bag dig, Mathias. Yes. Han sidder dernede og rønner ned til din højre. Også. Der er så ikke fucket ovenpå. Igen. Fuck mand, og der er nemme. Jeg går tilbage på sig. Mathias, det lyder til, at der kommer nogen fra trapperne nu. Godt, Ronny. Jeg var sendt igen. Den anden vej op, løb op side. Ja, det er fusion. Okay, hvorhenne? Inde i det nye rum her. Ja, du kan rotere det op. Ronny, du kan wall den, hvis det er. Nej, what? Don't do that! Han er på side. Godt spillet, dreng! Fucking godt spillet, der! Hvorfor fuck kan du ikke bolde op der? Den er jo... Det ved jeg ikke, det kan godt være bare lige... Det kan godt være, hvis jeg kommer op fra trappen, at jeg kan. Nå, okay, what the fuck? Men end hvis jeg kommer nedefra. Det var bare lige bare... En, to, Ej, det kunne du godt nok være. Hun stod bare og ventede på mig, synes, da jeg kom op. Det var bare... Godnat, mand! Det var klart, de ved jo af. Ja, men jeg kunne ikke forstå mit kamera ordentligt, så jeg stod lige og bøvlede med dig, så lige så var de allerede inde. Ja. Men du skal ikke bruge chance på de kameraer nogle gange, kan man bare kaste dem. Altså, de skal behøver ikke sidde perfekt. Bare yeet dem, og så komme afsted. Ja, men det problem er det, at hvis jeg kan spille det i site så meget, så kan jeg ikke, så ved jeg ikke lige, hvor det er godt. Udvik til Jækker, men Ronny. Ronny, Jækker. Jækker. Thank you. Jeg skal bruge en ud den der boks der. Nå, skal du ud af skab igen? Ja, det skal jeg nemlig. Han vil så gerne ud af det skab der, så nu kravler han kraftedeme ind igen. Hvor gør du til at stemme, Sias? Det er bare... Ja, Ronny. I hvert fald desværre, at I er granater på mig i stedet. Jeg aner lige for lukket væk herude. Vi skal lige lave rotationer. Er der en, der lige kan pinge sengen? Ja, det skal jeg nok.
Det var nok godt amok. Åh, jeg er mistet hovedet. Jeg løber. Ses. Jeg så ikke, det sådan. Åh, den kan se det noget lort. Jamen, fuck det. Åh, ja. Åh, der er bare ingen, der gør til de fucking væk her, mand. Jeg tror altid, de kommer over efter os. Der er nogen heroppe. Jeg blev lige spottet. Ja, de har også åbnet study siden. Jeg holder ned under. Jeg bør skyde lortet herinde faktisk, til at prøve at åbne. Gør den ikke væk, gør. Ja, det kan jeg ikke lige nu. Nu er jeg fanget. Jeg blev dronet nedfra. Ja, jeg gemmer mig bare. Ude på øst. Jeg hænger i nord. Stop, mennesker. Jeg kan ikke se mig. Kommer tilbage. Jeg er lige blevet spottet. Jamen, jeg er også spottet. Der hænger en på nordvinduet. Ja. Der er lige kun en search zone ind. Ja, men jeg ved godt, den er lige her. Vi vil passe på nordvinduet. Godt med venstre på østvinduet. Jeg havde en under på red. Sydøst vinduet ind i bedroom. Får en på nordvinduet. Ja, jeg tror lige han får. Der er lige noget øst. Ja, kom op stairs, kom op stairs. Backstairs, eller hvad fanden de hedder. Ja. Søren med stairs. Søren med stairs, ja. Det var Ace, Philip. Nej, god. Han er alt, ja. Jeg har kamera, Philip, jeg har kamera. Hvorfor er Mathias? Udøst. Det var Søren med. Ja, pas på ude øst. Jeg kan høre om Philip. Det lyder bare som om han er nede under. Spil mig op mod, han er op mod. Okay, bare lad være med at dø. Han er gået ned igen. Down to 15 seconds. Jeg siger nu, at du kan rejse dig, Philip. Hold ikke kan stille, du... Nu! Top red. Det næste. Bare Ronny. Nå, okay. Philip kan også bare tage den. Jeg vil sige, første Philip, der skulle du måske have fået ham. Han stod helt stille. Jamen, jeg ved det ikke. Det var lidt dårligt. Det var lidt dårligt den første. Han lukkede helt i hjørnet, og du skød bare ved siden af. Jeg havde synes ikke forventet, at han gik ind i det hjørne. Det vil jeg gerne indrømme. Jeg havde en eller anden forventning om, at han ville vende og skyde sig, så blev ved med at skyde lige ud. Og så drejede han, så flyttede han sig, og så tænkte jeg, nå, ja, okay. Kontroversielt. Det gjorde han ikke. Han gik ind i hjørnet og gemte sig. Yes. Ja, han er god. Okay, han tager kald. Sådan. Han skal bare ikke tage bomben. Han er en support-spiller, mand. Jamen, det skulle være lidt hurtigere. Så skal jeg fandme vise, hvad man spiller i, mand. Åh, Bold, går du med mig på 90? Det kan jeg godt. Der er ikke noget, man kan. Du gør det. Så er bare lige mine kameraer nede dernede, først for uinerne. Og så det der topstående. Your drone has found a bomb. Pick up papir. Spawner over herovre, Mathias. Det er mig, jeg spawner jo pludselig, skal vi se. Gør du? Spawner over pludselig, så jeg lige tager de skik af mig. De har åbnet hatchen. Det er der art studio nede under mig. Ja. Bare lige
Jamen, det er knap for det. Nogle gange så sætter de en derinde i artstudierne. Nå. Så skal bare jeg pushe red. Jeg tror sgu ikke, at de vil lide. Nej. Det var ikke særligt. Det var nok lige præcis ham. Hvad ser du gør nu? Hvordan fanden har jeg ikke nogen trophy? The diffuser has been recovered. Ikke nogen trophy. Ja. Der er ikke lige åbnet på 90. Der var en på 90 jækker. Hold, hvor er du henne af? Ej, okay, what the fuck. Så får jeg trykket forkert, mand. Han sidder stadig. Jeg er på 90 lige nu. Okay. Hvor mig var study, og Valkyrie var sidst set, hvad hedder det, top main stairs. Der sidder en lige her på ping 4. Den er ja. Study. Ja, det er study, det var mig. Jeg har gået frem foran, det kan være en pigger, der bare er der i. Jeg ved sgu ikke, hvad tænker du på? Er der stadig ping 4? Der er en, der lige droppet ping 4? I en hats. Han har droppet der på hats, han dropper hats også. Ja, så han kommer ned nu. Han er art studio. Eller hvad? Bold. Ja, han er art studio. Så sidder han på. Fuck, han pillede mange af dem der. Ja. Var det ikke ham, vi spillede mod før også? Det ved jeg sgu ikke. Det er ikke kostym. Jeg synes bare, det der Raptor 660 der, det var... Bold, det er derfor, man ikke løber. Jeg er lige skudt efter ham, så vil jeg komme rundt om. Bold, det er derfor, man ikke løber. Hvordan døde du? Ikke fordi jeg løb. Jeg trykker forkert knap. Det er heller ikke meget bedre. Jo, du har fået at vide, jeg ved ikke, hvor mange gange du skulle være med at løbe. Nå. Hvorfor er vores team er gået? Ja. Så må vi jo bare klare det. Kitchen, ikke? Må det være? Ja, yeah, eller om trophy, ja. Nå, ja, trophy, ja. Det er sgu nok der, det er. Næste gang. Kæder om, den når det. Gør den ikke. I don't think so. Så er det bare langsomt at løbe den. Så 18-19 år der, de ser godt nok bare unge ud, mand. Jeg tror, du skal sige noget helt andet. Men Ronny, de er jo i orden. Altså, de er jo over 18. Ja, ja, det ved jeg da godt. Jeg skulle da ikke være for... lege til at lige... Men det ikke, det tror jeg ikke, det var nogen, jeg gad at høre på sådan en hel dag. Nej, det behøver man da heller ikke. Man kan da altid bare invitere dem til sex, så de kan gå væk. Ja, ja. Det vil sige, jeg skulle... Fantastisk, værsgo. Der er ikke nogen, der siger, de skal blive der, Ronny. We need to locate a bomb. Nej. Ej. Ja, de er ombrug. Der er bare ikke nogen gode drone steder at sætte sig på 90, altså det... Jo, der er. Hvor? Er der ikke, det er ikke helt 90, du får. Man har nede under, Located a bomb. Under hvad der hedder ved main. 10 seconds. Nå, ja. Den, men det er klart. Du får ikke helt. Altså ser han mig den jøde. Fucking mig eller fucking Miguel. Raptor. Det var ham. Om han hvor mig var der nede af. Skal bare jo klare. Bare skyde på øs vinduerne eller der. Vil du ind her, Ronny, eller vil du videre? Nej, jeg vil ind og lige skyde op, så han kan vi ikke få åbnet på siderne.
Ja, jeg er vågen. Skal jeg prøve? Har du jeg har ikke droner. Nej, det kan du lov til at gøre. Bare lige sige til, når du kaster. Yes. Spørgsmålet, om de har... Om jeg mine fucker mig op. Bare det går om bordene. Samme. Okay. Så er det godt, jeg har dronen nedenunder, som vi er sikre på det. Det er ikke langt nok, det der. Jeg fik ham. Fucking jøde, mand. Hvad så, bror? Er der en, der kommer? Er der, der kommer? Er det mig, der løber nedenunder? Ja, vi står i 3. Nå, fuck, han sad nedenunder, mand. Jeg har bumpet den nedenunder. Hvor vi helt sidder. Hvor er det grimt? Oh. Nej, en vinkel, mand. Altså, hvor sejt. Hvad skulle vi dernede, egentlig? Jeg vil skyde op for jer, men I når lige at få den. Hvor fanden? Jamen, det er broke. Du kan høre det overfra. Det lyder som, han, der, lyder som der er nogen ovenpå. Ja. Nej, der er ved siden af, der er derovre. Der bliver også pinget der. Han vidste, du var der. Fucking jøde, mand. Kom nu, vi gider ikke ud over siden. Jeg dronede hele vejen derhen, og så spændte jeg bare. Og så sad han over et hjørne. Og jeg forstår ikke, hvorfor jeg ikke har fået Vigil... Hvis han ikke satte det på. Nej, de er kitchen. Nej, for ja, det ved jeg ikke. Så har han lige skiftet, mens jeg er gået af kameraet eller sådan eller andet. Igennem garagen, der er sådan en lille softvæg dernede, man kan smadre med det samme. Så man så kan komme op ad trappen der ved pantry. Hvis det er. Ja, det vi gør. Jeg ved ikke, om det er det, jeg skal lige have bekræftelse. Men jeg ved ikke, hvor du vil hen. Altså ind i pantry, og så tager det der side derinde fra, eller hvad? Ja. Så du vil op igennem den der trappe der. Følg min drone. Du vil den vej ind. This wall. Ja. Så op her. Ja, det er også bare mange, der skubber den. Ja, det er bare mange, der skubber den samme. Ja, men lad os gøre, som Bold siger. Bold, han har plan. Ja, det er jeg bare tænker på, det er bare... Jeg spawner rigtig, Ronny. Hvad tænker du? Jeg spawner forkert. Nej, jeg er sikkert. Sidder der nogen tæt på der? Åh, det er meget sige, de fucking fisser. Skal jeg åbne op eller? Han er ned for enden. Granat! Granat! Der røg ikke helt ind. Der er gammel. Der er en til venstre. Er inde. Kommer nogen fra planter. Jeg kommer ind og planter. Jeg har også kommet bag jer. Jeg er herovre. Penge. Jeg har no man. Fuck. Han kunne se mig. Et eller andet dybt sted fra derinde. User is active. Protected at all costs. Four last operator standing. Dog sidder om bag bomben. Ja, tag det roligt, Conn, tag det roligt. Køber. Åh, fuck. Bare gem dig. Godt, Conn. Sæt dig i hunden, mand. Godt. Nice. Det var så fedt ham der. Han har faktisk et af de der gode, hurtige push. Ja. Men vi er også blevet bedre til det. Altså sådan... Ja. Det der med ikke at stå op i hinanden. Alle kommer sådan ind, der bliver åbnet op, og altså det fungerer bare bedre. Det er ikke halvhjertet. Men de var heller ikke klar over, at de ville komme dernede. Nå nej, men det er bare, at vi førhen har vi virkelig ikke været gode til det der med at... Nej, fordi altså, så vi ventede for lang tid, man har været forsigtig. Altså ja. I stedet for bare at pushe, så tage rummet. Så nogen, ikke går helt med, og så prøver de flanken et eller andet, og sådan... Det er bare ind. Ja, det er nemlig det der med, og så er der en anden, der siger, skal vi have den sidste, over, skal vi have den sidste, eller? Nej, det kan vi godt for min skyld. Jeg gider ikke. Jo, vi kan for min skyld. Vi er lige smadret. For din skyld? Hvorfor tror du, jeg...